Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Skechers. Her er færdig en super fin vinterstøvle, lavet i sort ruskind med elastik på begge sider, så den er lige til at trække på. Støvlen har varm foret hele vejen ned, så den er dejlig blød og lun at have på. Så har den solen her, som vi kender fra kondiskoene, rigtig lækre, bløde, lette og meget fleksible og stødeabsorberende. Så skøn at have på. Støvlen her rummer godt i bredden og også heroppe omkring anklen. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.